Fra Goslar går turen videre til campingpladsen Camping Am Brocken, ikke langt fra byen Wernigerode. Så er jeg kommet frem til campingpladsen her i Wernigerode, eller lidt uden for byen. Og har set rigtig hyggeligt ud. Der er godt nok ikke ret mange mennesker, men det er også uden for sæsonen. Hele området heroppe, det er primært til autocamper. Og her har de virkelig lavet en smart ting, fordi det, der kan være udfordring nogle gange med autocamper, det er at komme til at holde lige. Og her har man simpelthen indbygget kiler, kan man næsten sige. Så selvom det skråner lidt, så har de lige lavet sådan en bunke grus her, man kører op på, og så passer det lige præcis med, at man holder i vatter. Så man må sige, at det er en meget, meget let måde at komme på plads. Og solen den er nu ved at forsvinde ned bag bjergene, og så snart solen er væk, så bliver det altså bare rigtig koldt. Så nu tror jeg, at jeg vil ind og lave mig en kop kaffe, og så ind og sidde og hygge mig inde i autocamperen.